That's a good goal. Yes, man! There we go. Huh? That's a good pressing goal. Yes, man. That's a good start. Yeah? Behind! That's easy, fella. Bring it to your right feet. Now, easy. Play together. Play together. Play a move. Not many. I prefer more to a little bit more prep than go out there. Because they are so long in the bus. They must change quick, then the meeting, and I want to go out 5 minutes before. Der er bare meget rejsetid som fodboldspiller, og de også får øvet sig lidt i at komme ud på nogle af de der lidt længere ture, og så sidde 6 timer i en bus, og så skulle ud og præstere, og så sidde 6 timer hjem, få restitueret ordentligt dagen efter, og så være klar på banen i dag. Det var en rigtig, rigtig hård dag, rigtig lang bustur, det var rimelig svært at komme og så spille. Jeg synes, vi leverede rimelig godt. Det var lidt svært. Jeg hedder Jonas Ejekum. Jeg er 16 år gammel og angriber for Brøndby 17. Så fodbolden den fylder meget for mig. Jeg har arbejdet hårdt i hvert fald her i den her preseason. Jeg er i gang med at lave nogle mål og blive med at arbejde hårdt. We talked in the bus before the game. We had some topics of some highlights from the beginning of the first 6 months. But must be better. I prefer more that he gonna play 60, Victor gonna play 60, and because maybe he must start next week. Yeah, yeah, but also maybe he must, or maybe he must. Yeah. That's the position I think is. Yeah. I think if you play a good game on this position today, then you can start. Yeah, yeah. We want to see the intensity, how we want to play in the league. We want to see how we're gonna press. We want to see if they use to keep the ball longer in the middle. What we talk also a lot in the preseason from keep the ball longer in the middle, from there create more chances, and of course we want to see that there is a family, there's a real connection on the pitch, that fight for every meter and show themselves from I'm ready for the first league match. Let's talk about football. If you play high, yeah, then it's easy for him to press. If you play low, the distance is very back, and I expect the midfielder goes out. Yeah. Den her kamp handlede også rigtig meget for os om at få nogle af de spillere, som har spillet meget U17, som er nogle af de bærende profiler på U17, og som også var det i efteråret, få dem til at træde karakter, og få dem til at tage ansvar, og få dem til at løse det. And what is for you taking responsibility in the pitch? Talking, let's make a connection and talk, yeah? What's for your responsibility? Also talking and working hard. And working hard, yeah? Jeg skal hjælpe holdet meget. Jeg hele tiden være levende i spillet. Prøv at hjælpe dem så godt som muligt med at hele tiden dirigere dem, hvad de skal gøre. Om de kunne spille mig dybt eller komme ned og få den. Bare hele tiden blive med at hjælpe dem. How easy, guys? John? Tænk over, hvordan du lige kan hjælpe her nu. Der er lige brug for det, ikke? Der er brug for dig jo. It's two guys. That's f***ing amazing, Umbik. What a f***ing great goal. Umbik, what a f***ing great play from Umbik. Philip, hiya, Vicky. Take him with you. Make space for Daniel. Yes, yes. Look, now you also come free. Now you can come between. Bella! Bella, nog one time back to Rasmus. Responsibility can be a leader on the pitch in communication, but it can also be a leader on the pitch to if you see that someone is in problem of take more responsibility to get the balls more, to create more with the ball. That's what we talk with responsibility. It's not just communication. Det var lidt det her, vi talte om til træning. Men jeg vil bare sådan der. Jeg er 100% med på, hvorfor du bliver irriteret. 100%. Jeg bliver også irriteret. Lige nu er vi lidt i problemer i spillet, så vi har brug for nogle af dem, som er de bedste spillere på vores hold, til ligesom at hjælpe. Så jeg er ikke efter. Du har ikke gjort noget forkert. Nu ser jeg bare, nu er jeg opgaven for dig, og se om du kan hjælpe holdet. Finde løsninger. Snak med dem. Hjælp de unge gutter, ikke? Okay. Det er jo den der lederrolle. I forhold til, at de skal vide, hvad det er, vi gør på U17. De skal vide, hvordan vi håndterer de forskellige ting. De skal have styr på de taktiske ting. De skal have styr på de her mentale ting, jeg talte om i starten. Og så er det vigtigt for mig, at når vi så kræver, at eksempelvis John skal være en leder, at forstå, at de ikke er ens. Det vil sige, at jeg kommer aldrig til at forlange, at John han dirigerer og råber og snakker helt vildt. Fordi det er ikke den type, han er, og det er helt okay. Men så snakker vi med John om, så er nogle andre ting. Så skal han gå forrest på de her mentale ting. Så skal han
være den, der backtracker mest. Han skal være den, der sprinter mest. Han skal være den, der viser med sin krop mest, hvad det er, vi gerne vil have på U17. Og for mig er det også at være en leder. Jeg føler, at de har meget tro på mig og er en af de store spillere. Rigtig vigtigt for holdet i hvert fald med min far og min dybe løb. Og så føler jeg også bare lige nu, at vi spiller med sådan et ungt hold, at det hele tiden hjælper dem. Men hvis de laver en fejl, og så bare videre stå for at være sure på dem, og så bare så de også hele tiden kan få ro på sig og blive bedre til at arbejde på tingene. Så ja, nu prøver jeg at arbejde rimelig varmt med lige nu. Good. A little bit easy, then it's good. Good ball, Bella. So good. This is so good. This is such a f***ing good attack. Please score. Oh, oh f***. Yes! What a player. That was f***ing good. Ball goes out here, like we are outnumbered. Instead of they run towards the ball, we need to get them in here. And then get the 8. So they cover inside the post and accept that, okay, but he has it on the on the side. Yeah. And then once he goes inside, then you go, but you stay in here. Yes. Okay, I'm going to start with the how to defend the box, what Espen talked about. Yeah. And then the short thing about the press, and then you're going to talk about the build-up for the rest of the time, right? Yes, and I hope there is coffee. Me too. For me, if you score 3 times with fast play to the middle, it was 3 great goals, really 3 great. One is the good press, yeah. The second is a good play to the middle, yeah. And the third one is a beauty, yeah. But I see players, yeah, we want to play to the middle. That's a big compliment. I want to see fast. We want to see fast play. We try it. But if you play like that, then you must be ready. And what is ready on the pitch is know the area around you. It's know your body position. If Daniel gets the ball, I come my to the ball or stand open, stand one step back that I can on my outside leg and I can play forward. That's ready on the pitch. Hvis man er nede i bagkæden, kom lige op og kig, skal lige bruge jer. Og vi er i undertal på en eller anden måde, det kan være, de kommer nogle gange nogle lidt vilde overtal i dag. Stopperne må ikke forlade stolperne. Hvis vi er nok spillere, så er det ikke noget problem, så går vi bare på. Men lige nu, der rammer vi de her situationer lidt ofte. Der vil vi ikke have, at du går ud. Så bliver du nødt til at beskytte vores mål. Vi vil gerne tale taktisk med drengene. Vi vil gerne tale om det, der sker på banen. Vi vil gerne tale om fodboldspillet. Og for at vi kan det, så er der noget omkring intensitet, der skal være opfyldt. Der er noget omkring, at de sprinter i pres. Der er noget omkring, at de backtracker. Der er noget omkring, at de aldrig giver op, altså i forhold til, det kan godt være, at det ligner, at nu scorer de, men at vi prøver stadig at forhindre det, vi blokerer spark. Hvis de er opfyldt, og det synes vi, de var, selvom at vi lukkede alt for mange mål ind, vi synes, de her ting var egentlig opfyldt. Når vi har den følelse, så handler det kun om at få løst noget fodboldmæssigt. Så handler det om at få løst, vi har store udfordringer i vores opbygningsspil, og så det handler det om at få løst, hvad er det for nogle udfordringer, vi har her. Kom og så, Hanne, fortsæt. Vi bliver ved med at gøre de rigtige ting her. Kom! Backtracking! Hey, Brimmy! Don't watch to the lines, man! There are 5 from Brimmy put a guy over there, and no one from Brimmy! That's responsibility! The balance Saturday, I was not happy with. It was 5 individual mistakes, and that's not good. But it was more in read the game, how you make the mistakes, where are you on the pitch, and that was for the first time I had in my Brimby time that it was a little bit surprised in what's this. So that was I'm not happy, and of course we have some. We can make some excuses it's a whole new last line. But in the end, I'm very happy with the preseason where my players have played in which level. So good, ready for Saturday. Det var en rigtig hård preseason. Jeg synes, vi har spillet rigtig godt, haft nogle gode kampe, spillet rigtig godt sammen som et hold. Jeg tror, det nok skal blive en rigtig god sæson for os. Lang tur med bus frem og tilbage, så i dag er egentlig bare at få gang i kroppen og ja, få dem til at være aktive, uden at lave det helt store, men stadig have en følelse af, at forhåbentlig er kroppen ikke så øm, som de har oplevet under busturen på vej hjem. Jamen, jeg hedder Kevin Kubermann,
og er 25 år, og så er jeg ledende fys for akademiet. Jeg kan mærke, at for trænerne også, nu handler det om at have spillerne klar, hvor man kan sige under preseason, fint nok, der kunne vi måske godt lige altså, være lidt mere på den sikre side, eller hvad man siger, have dem klar til sæsonen. Og jeg synes også godt, man kan mærke på drengene, at der er lidt flere, der tager fat i mig, end der var i preseason, fordi de godt ved, okay, hey, det er nu, det begynder. To dage efter kamp er det altid en restitutionstræning. Vi arbejder lidt med at prøve at undgå, at det bliver bare en restitutionstræning. Altså fordi så kan man godt få fornemmelsen af, at jeg har spildt et træningspas, altså så kunne de have løbet en tur derhjemme. Så for os er det noget med at prøve at se, om vi kan få noget fodbold, noget læring ind i en træning, hvor at vores fysiske trænere hele tiden står og siger, pas nu på dem, pas nu på dem. Og det er svært, fordi det er hele tiden det der. Den der balance. Okay, alle forsamlet, og ballen samlet. Det var især vigtigt for os i dag, at det var sjovt. At der skulle være noget humør på, især i den første del omkring opvarmningen. Bennett lavede en rigtig fin opvarmning med en masse fede, sjove øvelser, med en masse smil. Og det er vigtigt også, når vi har tabt. Det var en rigtig hård dag i dag. Altså, jeg kunne godt mærke ude på banen, at det stadig lige ligger i benene med den bustur og skulle køre så langt og så komme til træning igen i dag. Og så ja, nu når vi også er på ferie og så stod så tidligt op. Der har jeg godt mærket, at det var lidt hårdt, men ja, det skal bare igennem. Og så Jorg havde to, det første et possession-spil og så et spil til mål. Always prepare your feet work. Yeah, always prepare your first touch and your passing skill. Today was a lot of the first touch. Playing in the movement, in the transition, how you can play yourself free in the first touch. So it's tactical, bring back to technique in a lower intensity. And that was the focus for today, that the guys activate the body again, be prepared for a good training tomorrow, but also not too high to damage some muscles in the training. Vi spiller lørdag, starter turneringen. Vi skal ikke bruge en hel masse energi på, at de er en lille smule ømme, en lille smule træt, en lille smule. Altså preseason, der ved vi, at de bliver overstimuleret på en eller anden måde, så der er rigtig meget med den daglige dialog med spillerne, og vi har de her Huber-skemaer, som vi bruger, som vi kigger på. Det er jo primært Bennett, der står for monitorering, altså kigger på dataen og holder øje med det. Og så har vi vores ugentlige møder, hvor vi gennemgår alle spillere stort set. Jeg har ansvaret for de skadede og fortæller om, hvad det ugentlige mål i forhold til data. Udarbejder det sammen med Bennett. To runder tilbage! Og så har jeg et helt døgn, inden vi skal træne igen. Reager! Godt, Sander! Yes, Sander! Yes, Sander! Se der, mand! Bravo! Jeg tror, at nogle af spillerne er trætte af preseason, fordi det er jo bare en opstartsperiode, fordi de godt ved, hvad der venter lige her om hjørnet. Ikke? Altid glad for at spille ligakampe, og også vente på det i lang tid. Så det er rart, at vi skal til Midtjylland her på lørdag. So we can get 3 points with them. They work hard. New groups, new teams, new players on the pitch. Showtime. And that's, I like it. Yeah, am I skør? You're also clever. Skør? Are you trying to say skør? Skør. Skør. No, that would be rude to say. You are funny and in a good mood all the time. Right? Friend of the year. Yeah, exactly. 6-2.